Nej, hvor jeg elsker december måned. I dag er det den 2. december. Vi er ligesom kommet lidt i gang med december måned. Og det er jo så hyggeligt. Og hvad skal man så gøre i december måned? Jo, jeg vil selvfølgelig fortælle endnu en gang en julehistorie. Og igen skal vi have fat i den lille nissemand, som havde en kæmpe, stor, lang Og den stok, den var sådan set grund til, at han altid gik amok, fordi han egentlig bare var et pjok. Men han var jo som sagt en lille bitte nisse, men han var ikke så stor, selvom han godt nok havde den der store stok. Så synes han jo også, man skulle også kunne bruge den der stok til noget andet end at bare gå med i december måned. Han tænkte og tænkte og tænkte. Han tænkte faktisk rigtig lang tid. Så fandt han ud af, at han faktisk godt kunne bruge den her stok til at hænge julekugler på. Og så kunne han bedre nå de steder, hvor de der julekugler de skulle hænges op. Så det valgte han at bruge stokken til i december måned. Og så gik han rundt i hele huset og hang julekugler op med sin fine, lange stok. Det var sådan set den historie. Det var en god historie.